E-magasinet Islandsk Hest er sødt ingen for et tørvejr, for den danske sommer den har en lidt våd dag i dag. Men nu sidder vi her i den her dejlige tørre udestue, og der sidder vi sammen med Finn Erland Christensen. Og Finn han har været her i dag for at trailertræne med nogle heste. Og Finn, kan du fortælle lidt om, hvad er det præcis, du har lavet heroppe i dag? Jamen, jeg har lavet nogle 4 heste, og 3 af dem var trailerlæsning. Vidt forskellige heste og vidt forskellige situationer for dem. Og det 4 var sådan en jordarbejdsting, vi lavede med, så typisk arbejdsdag for mig. Ja. Altså nu fik jeg jo lov at kigge med, og jeg kunne se, at den ene heste den var kæmpe stor, og den anden heste var en helt del mindre. Hvad var det for 2 heste? Jamen, den ene var en stor varmblodshest, og så var den islænder, så det er eller, 2 varmblodshester, islænder. Så det er meget forskellige størrelser og psyke og fysik, så det er altid spændende at se, hvad der sker. Men der er selvfølgelig nogle generelle ting, der går igen fra hest til hest, også selvom de er forskellige størrelser. Så det er helt uforudsigeligt, men det er det, jeg laver. Nu laver du rigtig meget af det her. Det er både jordarbejde og det er noget horsemanship. Og nu har du ikke selv islandske heste endnu. Man ved jo aldrig, hvad der kan ske. Men du er begyndt at arbejde med rigtig mange islandske heste. Hvad synes du, der sådan generelt kendetegner dem i forhold til andre hesteracer? For det første arbejder med mange islandske heste, fordi det simpelthen er mange af dem, kan man sige. For det andet så er det en kompleks hesterace, synes jeg. De er sådan urhesteagtige. Og ved urhesteagtige gør de ligesom introverte af natur med de små. Så ofte opdager man ikke, hvor meget de holder ting tilbage i forhold til, hvad de kan have problemer fysisk eller mentalt set. Og det er nok det, der er helt specielt ved islandske heste. Og de finder sig i tingene så længe, så pludselig en dag, så gør de ikke mere. Eller der sker et eller andet ulykke eller et eller andet, men det startede for længe siden. Så det er nok det typiske billede i virkeligheden. Nu laver du meget andet end trailertræning. Nu var det så lige det, der var emnet i dag. Og du fortalte mig en meget sjov ting om, hvad det er, der typisk gør, at mange heste har problemer med at gå ind i en trailer. Det var noget med en skulder. Det højre skulder er, det er rigtig tit af hester, der er ved at frigør deres højre skulder, når de bliver presset. Så det kan man forstå, at opmuntre at frigøre deres højre skulder, når de står i en presset situation. De kommer i vejen for, at de prøver at frigøre deres højre skulder. Så gør de ikke det igen. Så går de ikke ind i trailer. Det er meget, meget spændende, og når det næste e-magasin udkommer, så vil I kunne læse en spændende artikel med Finn, for vi har haft en lang snak med ham, og det kan I glæde jer til.